lige præsenteret. Det var sådan lidt nervøst. Det er første gang, vi sådan er ude i den virkelige verden og præsenterer noget for nogen, som vi ikke kender i forvejen. Det var fedt, jeg synes, det gik godt. Ja. Der var en godt flow. Ja, det var sådan en dialog med dommerne. Altså, det var mere en dialog end en egentlig præsentation. Altså, de var jo også ganske søde, og de kunne godt lide det, vi har gjort. Det kan vi godt lide, det kan vi godt lide. Det kan vi rigtig godt lide, det kan vi godt lide. Det er også sådan en læreproces, ikke? Altså, bare sådan at finde ud af, at få lov til at smage på, hvordan det er, at folk skal kigge meget indgående på ens design. Den der oplevelse af at få noget realitet på, hvordan tingene sådan fungerer til en præsentation. Og se alle de andres. Ja. Så der er sindssygt mange fede ting rundt omkring. Fyldt mange fede ting. Det er også det er fedt at se, at ens sådan felt laver altså rigtig fede ting.